At få et barn er en fælles forældreopgave. Forskning viser, at når amning er en fælles opgave, forlænger det ammeperioden til gavn for barnet. Vær sammen med jeres barn hud mod hud, når I vågner. Det styrker mælkedannelsen, stimulerer barnets værtrækning, og det oplever varme og tryghed. Når mor og barn sidder eller ligger tilbage i lænet, kan mælken bedre løbe til, og det gør ikke ondt, når barnet sutter. Hyppig armning hjælper barnet i overgangen mellem at få mad hele tiden fra navlestrengen til at få mælk med intervaller. Det kan være hårdt at arme så ofte, men I får et tilfreds barn. Det forebygger også guldsol, som kan sløve barnet, så det ikke får mælk nok. Husk de fire råd, så får I en tryg start som familie.